Hej, jeg hedder Sigrid, og jeg er 22 år gammel, og jeg sidder lige nu på mit værelse på Trøjborg i Aarhus. Hej, jeg hedder Freja, og jeg er 21 år gammel. Jeg sidder lige nu i Aarhus, hvor jeg bor. Hej, mit navn er Nana, og jeg er 22 år gammel, og lige nu der sidder jeg i min lejlighed i Aarhus. Hej, jeg hedder Olivia, jeg er 31 år gammel, og jeg sidder lige nu i min lejlighed i Randers. Jeg har fundet et jobopslag med en forening, der hedder Oasis, som er et rehabiliteringscenter for traumatiserede flygtninge. Og i det her center, der arbejder man ligesom sammen med fysioterapeuter og psykologer og socialrådgivere og så også psykomotoriske terapeuter. Så ligesom sådan nogle forskellige faggrupper, som alle sammen arbejder på at hjælpe de her traumatiserede flygtninge med at bearbejde deres traume i deres krop. Og det kan både være fysiske og psykiske ting, der sidder i kroppen, og nok tit også en blanding. Og det synes jeg kunne være virkelig spændende, både fordi man arbejder sammen med forskellige faggrupper og forskellige mennesker, som har et samarbejde kørende, og også bare fordi, at man er med til forhåbentlig at gøre en forskel. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at arbejde med unge og ældre med diagnoser, og det er også det, jeg har fundet et jobopslag indenfor. Jeg synes, det kunne være mega spændende. Jeg kunne også godt se mig selv arbejde inden for fødsel og fødselsforberedelsesemnet, eller det her med unge, ældre børn med diagnoser, og ligesom hjælpe dem på en terapeutisk måde. Så ja, det er det, jeg godt kunne se mig selv i. Jeg har ikke lige fundet den stilling, der taler til mig, men jeg ser mig selv som psykomotorisk terapeut, der har fokus på bedre trivsel på arbejdspladserne, og især inden for ældreområdet. Jeg har selv arbejdet på plejehjem og hjemmeplejen, og jeg ser stor potentiale for udvikling. Der er plads til forbedringer inden for faget, men jeg brænder også for, hvordan de psykomotoriske redskaber kan være med til at øge arbejdstrivselen og forebygge stress. Jeg har valgt en jobannonce fra Hospice Søndergården, som egentlig søger en ny overlæge, men jeg har valgt den alligevel, fordi jeg gerne vil arbejde på et hospice, når jeg er færdiguddannet. Min motivation for den her uddannelse er at kunne forhindre og lindre smerte og kunne hjælpe folk med at leve så gode liv, som de kan. Og det gør sig selvfølgelig også gældende, når folk skal herfra igen. Som psykomotorisk terapeut på et hospice vil jeg regne med at skulle arbejde med smertelindring og stimulerende bevægelse, almindelig afspænding, eventuelt undervise i kropslig smertehåndtering og andre copingmetoder. En af de samfundsmæssige udfordringer, som jeg virkelig ser, at vi står overfor lige nu, det er, at der er rigtig meget mistrivsel i vores samfund generelt, og især blandt unge mennesker. Og det tror jeg i høj grad også skyldes, at vi har mistet kontakten til vores indre, og vi er virkelig sådan ydrestyret. Så jeg har også lidt en drøm om, hvis man kunne få lov til at komme til at arbejde på en folkeskole, måske, eller en friskole eller en efterskole, og ligesom have undervisning med børnene 1 eller 2 gange om ugen, hvor man ligesom træner den her kropskontakt. Både via fysisk træning, det er det, som vi gør her på uddannelsen, ligesom lave sådan nogle sessioner med dem, men også bare via noget undervisning, ligesom vi også får undervisning, og måske også noget lidt mere sådan psykologiundervisning. Det tror jeg virkelig vil gavne ude i samfundet. Ja, så det gad jeg også godt. Yeah. Jeg kan se nogle samfundsmæssige huller, måske lidt inden for fødselsforberedelse, kunne man måske godt udvide lidt mere, eller muligvis lave nogle jobs med terapeuter inde på hospitalerne også, da jeg ser, at det er meget selvstændige
Men det er sådan det eneste, jeg synes, der måske godt kunne være mega spændende at arbejde med. Ja. En af de samfundsudfordringer, der er, det er som nævnt, at der er et meget højt arbejdspres på vores personale. Det kan forårsage stress og i sidste ende sygemeldinger. Og det går ikke kun ud over den enkelte, men det går også ud over hele vores sundhedsvæsen. Det skal være med til at reducere, at vi skal have et bedre arbejdsglæde, vi skal have et bedre arbejdsmiljø, som gør, at vi ikke ender ud i den her stressede hverdag og i sidste ende sygemeldinger.